Hvad er det bedste outfit, jeg har haft derinde på nogensinde på min Instagram? Det kunne godt være... Det kunne godt være Simmerprisen. Det kunne godt være Simmerprisen derinde. Hvis vi skal være ærlige, det kunne godt være Simmerprisen. Det var et stile outfit. Det var et rigtig stile outfit. Altså lige være ærligt. Det var et stile outfit. Ærligt, du falder af på den. Jeg vil sige, jeg falder lidt af på den. Jeg er enig, Mo. Jeg falder lidt af på den. Det her kunne godt være det mest stile outfit. Hands down, drengen. Det kunne godt være det mest stile outfit. Det kunne det godt. Det kunne det godt, drengen. Det er ikke en delusion at take. Det er ikke en delusion at take. Det er det ikke, drengen. Det er det ikke. Hey. Ikke sov på det. Ikke sov på det. Heller ikke et dårligt outfit. Og så, der er også en classic. Der er en classic, drenge. Der er også en classic, drenge. Det må man sige. Det må man sige. En classic. Come on, now, dog. Yeah. Ikke sov på det. Ikke sov på det, drenge. Du har aldrig tænkt så på mere, bro. Det, altså. Det her, bro. Come on, now. Damn, jeg begynder ikke at blive i tvivl, om jeg ser godt ud eller ej, drenge. Hvis jeg skal være ærlig. Det er ikke engang løgn. Det er ikke, fordi jeg er en pick me girl, men... ja. Måske var jeg kæreste med Sofie den her gang? Nej, det var jeg ikke, vel? Altså, det er også lidt det, ikke? Ja, drenge, smid jeres bedste outfit for jeres Instagram. Lad mig se. Smid jeres bedste outfit for jeres Instagram, drenge. Lad mig se det. Lad mig se det. Med al respekt, man, der er no way, man ikke sletter det her. Det er et skørt billede, der, Kreuz. Nå, lad os se det her. Hvad siger vi? Ja, det er den første her. Du... lad os se her. Første billede. Første outfit. Okay. Okay, ærligt, det er faktisk et stabil outfit, det her. Fuck, du ser stilet, bror. Hvad ved de om K-Mac bag kameraet? Altså, come on. Ser actually stilet. Men bro, jeez, jeg elsker dig for jer derhjemme, men der er no shot, det er de mest stilet outfit. Du ligner en spider-gamle. Jeez, du ligner en spider-gamle. Okay, gammelsen. Okay, gammelsen. Ej, nej, du ødelagde det. Du ødelagde det, gamle. Ej, du ødelagde det. Nipsey Hustle One set, du ødelagde det, gamle. Simon, så skørt, at man finder det her frem, dreng. Bro, det er så skørt, dreng. Åh, for helvede, dreng. Ej, okay, det går helt galt der nu. Altså, det går helt galt, jo. Det er et skørt billede, det her. Kæft, det er koldt i Danmark. Var det en kold caption? Var det en kold caption? Oh my god. Oh my god, for helvede. Hvad er det her? En pige? Hvad er det her, altså? Folk tør ikke. Det er det, drenge. Folk tør ikke at ligge deres ære. Det må man bare indse. Folk tør ikke at ligge deres... Ja, okay, altså. Ja, okay. Færdig. Folk tør ikke at ligge deres egen. Det er en kold verden, drenge. Det er en kold verden. Tænk, det er jo på tide at lægge andre billeder op end Kian. Meget enig, bro. Meget enig, gamle. Er lidt varm. Se mig. Hvis jeg skulle vælge et outfit af de her tre... Hvem er du her, bro? Hvem er du her? Sig, hvem du er her af de her to. Shit, bro. Jeg håbede virkelig, du var ham i midten. Jeg håbede virkelig, du var ham i midten, gamle. Det er et skørt outfit, der. Det er et skørt outfit, der, gamle. Nej, det skal jeg være ærlig med dig. Det er et skørt outfit, det her. Og hvad er det også, bro? Manden sidder... Du poster... Det er 182 uger siden, bro. Ja, se. Nu begynder lige noget krælle-tv i håret, så snakker vi, ikke? Så snakker vi. Come on. Okay. Og nu er jeg begyndt at kunne genkende de navne, der sender noget troll. Ja, okay. Nå, man. Det var jeg ikke. Mikkel Gorgorza, drenge. Spiller for UEFA Youth League. Hvorfor? Jeg ved ikke, om det er bare mig, drenge. Men jeg føler, det er meget en ting, at når man er fodboldspiller, så poster de kun fodboldspillere. Eller nej, så føler jeg kun, de poster sig selv på fodbold. Sådan, bro, hvor, altså, kan vi lige få nogle billeder af dig uden for banen? Altså sådan, alle fodboldspillere, de poster kun de her billeder, drenge, hvor de er ude at spille. Men hvad, har han spillet for landsholdet, hvad, drenge? En del af kontrakten, der er no way, det er en del af kontrakten. Bro, jeg elsker dig, men bro, hvad? Altså, det er skørt, det her. Det er rigtig skørt. Jeg synes, det er det stilerbillede. Det er stilerbillede. Det er stilerbillede. Ja, okay, folk linker det samme igen. Se, og igen er vi der, dreng. Se, okay, fair nok, han må gerne lige pose lidt. Okay, godt billede der. Godt billede. Rigtig godt billede der. Også en flot fyr, faktisk. Jeg skal være ærlig, rigtig flot fyr også. No homo. Rigtig flot fyr. Der er no way, det her er min manager. Der er no way, det her er min manager. Bare lige så du ved det, Simon. Du skriver til sponsorer, de går ind på din Instagram og tjekker det ud. I hate the game, not the player. Okay. Ja, der er fløjtende. Se, så er vi tilbage, ikke? Så er vi tilbage, ikke? Så er der salg. Så er der salg i biksen, drenge. Come on now. Come on now, dog.
Gamle. Se, de her billeder er stilet, men det her, det kan du ikke poste. Det kan du ikke poste, gamle. Det kan du ikke. Resten af billederne er varme. Rigtig varme. God vibes, by the way. Sindssyge vibes, by the way. Holy shit. Og se det her hygge med boys. Ja da, come on. Det er det, vi kan lide at se. Det er det, vi kan lide at se. Hvad fuck er det her? Spænde blokken rundt det. Okay. Bro, du er så fucking smuk. Jeg har set dit ansigt før. Du har så fucking flotte øjne, bro. Det er helt unreal. Det er legit unreal, bro. Det er så skørt. Men det var ham for tidligere. Hvorfor viser man ikke sine øjne mere? Altså, folk, hvordan tør folk ikke at poste noget af sig selv, dreng? Ja. Okay. Watch me, nay. Det er en vild caption. Det er da lidt cringe at poste sig selv. Lad mig lige høre, drenge, jeres take på det. Ja eller nej, synes I, det er cringe at poste billeder af sig selv på Instagram? Lad mig lige høre. Jeg føler, det kommer an på, hvordan man gør det. Lad os bare tage ham her. Han er måske et godt eksempel. Nej, han er faktisk et dårligt eksempel. Lad os lige se, om jeg har en eller anden her. Yes, vi tager min personlige træner, drenge. Min personlige træner, Daniel her, ikke? By the way, først og fremmest, rate lige mit outfit i dag, drenge. Rate lige mit outfit i dag. Er I klar? Rate min outfit, mens jeg er nede at træne i dag. Kom. 3, 2, 1. Hvad ser vi her? Er det virkelig så ulovligt? Er det virkelig så what the hell? Er det virkelig så ulovligt, drenge? I don't know. Stiler det her. Nej, men lad os tage for eksempel Daniel. Jeg kunne godt forestille mig, at Daniel han havde nogle billeder. For eksempel, drenge, den måde, man skal poste billeder på Instagram. Okay, nu er det, der er ren reels. Men for eksempel det her. Godt billede. Kan I følge mig? Godt billede. Sindssygt billede. Fantastisk billede. Hvorfor på? Han poster jo kun gode billeder. Det er jo lort. Han poster jo kun gode billeder, dreng. Det er jo lort. Det er jo lort eksempel der. Det er jo et virkelig, virkelig lort eksempel. Men det er også fordi, han bare er smuk jo. Alt hvad han poster sådan... Ja, vi går ind på Mo's Insta. Dreng. Lad os tage Mo's Instagram, dreng. Her. Mo ikke. For eksempel stilet billede. Lidt for meget det samme pose. Altså, come on. Lidt for meget det samme pose nu. Nu må det også snart stoppe, ikke? Ikke? Ja, vi er der igen, ikke? For eksempel, altså igen, okay, rolig gamle. For eksempel, det her billede, det er det bedste billede, han har. Kan I følge mig? Det her, det er det bedste billede, han har, drenge. Er vi ikke enige, ja eller nej, er vi ikke enige om, at det er det bedste billede, han har? Også flot her. In my opinion, så skal du, har han kjole på? Ej, lad lige manden cook. Altså, manden ser crazy ud jo. Altså, så prøv at se det her, altså, hvis vi skal gå helt derud, så prøv at se det her. Man løber rundt og leger Batman i fucking Milano, altså. Men altså, det her, det er jo bare drip, drenge. Det er jo bare drip, det her. Check mig ud, elskede. Er det den sidste, vi tjekker ud i dag? Okay. Det er crazy outfit, det der. Men altså, hey, 10 lapper likes. Manden spiser, dreng. Skal vi tage det sidste billede, dreng? Sidste person, vi rater her, dreng. Og det er selvfølgelig Kasper fucking Mus, dreng. The GOAT, ham selv, dreng. Legenden ham selv, der er blevet ved med at beholde min midterskilling. Manden har min gulerod så langt ned i halsen, at han beholder min midterskilling fra 2021, drengen. Come on, altså. Ikke, altså. Og han kan tegne, drengen. Han kan lave video på vent. Altså, er han kendt, eller hvad? Nej, okay. Jeg troede lige, det var sådan fans, der runnede ned og strøget type shit, altså. God mand. Skud til Moose, drengen. Skud Moose.